Det er lørdag, og det betyder, at det er tid til endnu en episode af Se Ikke Dette. Det er været et stykke tid siden, at der sidst var Se Ikke Dette. Og det er jo 100% mit eget valg, at jeg nu vælger at genoptage det. Måske ikke 100% mit eget valg. Det var en fælles beslutning. Hvis det er første gang, du kommer ind på en Se Ikke Dette video, skal du kende reglerne. Reglerne er, når først du er startet, så må du ikke stoppe videoen, og du må ikke gå ud af den. Du skal se den hele vejen til ende. Så hvis du alt for let lader dig skræmme af noget uhyggeligt, så anbefaler jeg dig, Se Ikke Dette. Udover jeg anbefaler dig ikke at se det her, så anbefaler jeg dig også, at du ikke skal se det om aftenen, hvis du nemt lader dig skræmme. Jeg ser den her, hvor der er mørkt og er på vej i seng, så jeg er meget spændt på, om jeg kan sove efter det her. Hvis du alligevel er modig nok til at se det her om aftenen, så skriv det lige nede i kommentarfeltet. Og hvis du godt kan mærke, det tør du ikke se om aftenen, så skriv også lige det nede i kommentarfeltet. Jeg er meget nysgerrig på, hvordan I har det med det. Ja, også ham. Men lad os ikke spille mere tid. Lad os trække dynen op, og så ellers bare få set lidt ASMR horror. Hello, and welcome to Murmur. Today, we're going on a very special journey. Okay. To a place very few will ever go. Are you ready? Gå ud af det. Give yourself over. Nej, stop. To the depths of relaxation. To begin, please shut down all distractions. Seal yourself in silence. Okay, der skal være helt stille. Så jeg må ikke sige noget. Undskyld. Shh, undskyld. Og så kigger hun over på lampen, eller hvad laver hun? Se. Oh my god, hun kiggede over på lampen. Åh, jeg hader det. Jeg hader. Oh, hold it creepy. No. Do you remember when you were young? Young and beautiful. Det er jeg endnu. And your skin was so fresh that you could taste. The rain kiss your flesh, and you felt safe. Oh dear. Against the storm, no matter who was near. Oh nej, det er nu der sker noget, venner. Gem under dynen. Det er nu, det sker. Åh, jeg fryser. Oh my god. Nej. Der sker et eller andet. Der sker noget. Okay, det tordner, som hun sagde i fjernsynet. Er der noget? Der er ikke noget. Oh, hun satte den jo på pause. Åh, jeg går så stiv på et svar.
you were young and your mother used to brush your hair and the tickling sensation of the bristles and her nails tickling your scalp. Nej. Se ned, Jørgen. Fuck. But now. Your roots are all grown out. Hvad? Why can't you relax? Det her er den værste, jeg nogensinde har set. Nej! Relax. Relax.